Ja, okay. Bare rolig. Jeg har ikke hacket mig ind på en eller anden bror. Fuck, du er klog. Det gør jeg også lige. Au. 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 Jeg har alt for mange hjerter. Jeg skal kun have et. Au. Og som I lige så kan jeg godt lide at svømme i lava. Og lige for at bevise det. Åh, fuck, nej! Ja, der var et hul. Der var et hul. Den der fejl mislykkede. Jo, kom. Skal vi ikke vise den her etage først? Nej, den her øverste. Okay, det vi har her, det er cobblestone generator. Uish. Der kommer forskellige over hver gang. En ore generator. Nu begår jeg selvmord. Jeg kan godt lide lava, det er ikke mit problem. Okay. Jeg kunne ikke dø. Nu kan jeg godt dø. Delicious. Hvad mener du? Det er faktisk et plugin på serveren, der gør så hver gang der den detekter, at blokken her er væk, og der er lava og vand, så kommer der et ny blok op. Spillet vælger dog ikke, hvilken række blocks det bliver. Det kommer nogle gange, så bliver det bare hævet en diamant over ud, eller en emerald over ud, eller måske en Patrick, der er ved at dø over. Ej. Eller undskyld, jeg kan bare godt lide huller. Cobblestone. Jeg har lavet et hul. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Hjælp! Og der er der års. Og herom, der har vi så en furnace. Så det er et meget smart furnace-system. Og så hvis vi hopper herned. Splat. Ja. Og det giver fucking meget OCD, fordi der overhovedet ikke er orden i det. Så jeg bruger lige episoden her på at lave orden i tingene. Og så kommer det fucking... Okay, jeg laver orden i tingene. Du sidder bare og kigger på, okay? Ja, jeg har fucking meget OCD. Jeg kan simpelthen ikke tage det. Oh my god! Hvorfor giver du mig så meget OCD? Det ved jeg ikke. Ved du hvad, jeg tror, jeg tager det der lapis med op og laver det om til blocks. Ja, okay, vi har nok til 64 blocks. Nej, seriøst. Vi har nok til 64 blocks. Og så er vi endda noget i overskud.
Nå jo, alle jer, der har Minecraft, ikke også? Det her, det er lige noget for jer. Her på et tidspunkt, der kommer jeg til at hoste min egen server, hvis I gerne, hvis I er interesseret i ligesom at komme ind på den, så kan I bare lige kontakte Nikolaj. Og den der lyd lige nu, det er altså ikke et eller andet klamt, som I sikkert tror det er. Det er faktisk mig, der sidder og laver lapis lazuli om. Nå jo, Nico. Bare lige for at vise dem, der ser med. Tag lige alle de der blocks, og så vis dem, hvor meget vi har. Og vi har endda en helvedes masse lapis til overs. Nej, vi har... Jeg tror fandme, vi er ved at gå sådan ned på sådan, ja, ting. Jeg skal også lige tømme noget ind i. Så nederen! Nej, jeg hader det. Nej! Stop!